får den ikke at se. Fucking vandhøv. Fucking det som spasser, mand. Ja, ja. Jeg kommer til at zoome helt ind, vi skal have en til. Ej, det gør du kraft. Jeg er klar. Jeg er ikke motiveret til at lave noget ordentligt. Jeg gider ikke lave Ej, jeg fik det heller ikke alligevel. Det var altså et godt forsøg. Det var altså et godt forsøg. Skynd. Ja, jo, men jeg fik ikke lige din flik med. Okay, fuck. Mit ben kom lige i vejen. Det er vildt! Jeg har en vild. Spar med front. Hallo, politik. Nej. Ja! Er klar? Alle forsøg på den front. Der er effekt på den, og nemlig lidt sløret. Kom nu. Eller kast det. Kom nu på drenge. Læg ordentligt. Det var. Kom nu. Skynd dig nu bare. Nu kommer du fandme. Kom så, Benny, vi filmer. Nå. Bare ikke tage det seriøst, det skal være en god sampler det her. Det er lang tid, vi har lavet så gode rapper flicks, som vi gør i dag. Lad være! Tag nu dine fucking pikhænder væk fra ham! Tror du, han gider? Kom nu! Er du klar? Jeg regner med, at min hoved skal rundt. Er du klar? Ja! 1, 2, 3, nu. Fuck, du griner ikke som sådan en spasser, Benjamin. Jeg har dig i stilling her. Hey, fuck, du har ikke taget det snot væk. Du griner. Drenge, kom, nej, vent lige, jeg er klar. Husk nu, vi har lavet en fucking god rap. Det bliver en fucking god weekend-sampler. Ej, drenge, tag den seriøst, det er jo ikke sjovt med. Nej, så film dog. Jeg filmer sgu da. Hvad? Den filmer. Filmer du? Ja. 1, 2, 3. Hvad kan jeg i det der? Når jeg er oppe i luften, sparker du. Prøv nu. Ej, drenge, kom nu. Prøv at overveje, det er lang tid, vi har lavet en god rap og flik. Det var kun en meter højere, den her, det er sgu. Ja. 1, 2. Okay. Hvad fuck er det, I ligger, mand? På det gang, du skal bruge det. Så Benjamin, kan du lige have film på det? Så har jeg en ny idé. Nej, du kan filme. Nej, Det skal være ham, der filmer. Det gider jeg bare slet ikke. Det er slet ikke sjovt at være ham, der skal filme. Benjamin, kom nu. En fucking joke. Ja, er du klar? Så skal du så. Jeg er i gang! Ja, jeg skal virkelig skide det, og sætte af med det ben, du står på. Så bruger vi først den anden fod, den ene fod i luften. Okay? Ja. Ja. Kom nu. Prøv at se den jakke, det. Kom nu. 1, 2, 3. Nå!
Dag. Det er Jakob, der laver dagens sampler. Vi er i gang med weekend-sampler nummer 2. Og jeg må sige til dig, at jeg er tilfreds med arbejdsindsatsen, men vi har fået en god rapper-flik, næsten baglænder efter. Og så er vi i gang med at lave en rigtig god kastebaglænder, som bare kører det ud af. Udover det, så har vi også fra min side lige haft en halvskrue, næsten stræk baglænder, inklusiv en salto. Jeg tror også, det var fra min side, også var det Benjamin. Og jeg ved ikke, om det skulle være løgn, men jeg var også rimelig sikker på, at vi også har fået en enkelt kaste derude front rundt til ryggen. Nej, almindeligt up front. Jeg ved sgu ikke, om fanden var som ude at gøre det. Det er rimelig vildt. Ej, fuck it. Fuck er det der? Ja. Og det var så det, jeg havde at sige til i dag. Dagens sampler, den bliver fandme god, når den kommer ud. Godt du. Hej.